bestyrelse, og som I kan se af min fine montering, også en glad frivillig her i centret. Udstillingen, jeg skal sige, at jeg er blevet velkommen på vegne af støttegruppen for Nationalpark Lille Vildmose, for Vildmoseforeningen og selvfølgelig også for centret. Udstillingen viser 55 billeder, taget af nogle af de mange fotografer, som gør livet usikkert her i mosen. De gør dagligt afpatrulje i området. Og så kan man bare sige, at Heinsvej og Brandvej er de mest trafikerede busveje i hele Danmark. Men tak for det, fordi de er også fantastiske billeder, som I jo kan finde på Lille Vildmose. Der kommer dagligt sprøjtet ud med flotte, flotte billeder. Udstillingen er delt op i tre kategorier. Den ene hedder landskaber. Det er den, vi står midt i her. Inde bag ved mig, i stuen bag ved, er der det, der hedder portrætter og actionbilleder. Derudover har vi i dag, i dagens anledning, over i centret en udstilling af Japan Foto, som viser nyheder for dem, der er fotoudstyrsinteresserede fra Nikon, fra Sony og fra Olympus. Og derudover, sidst men ikke mindst, har Hans Flov igen begået en ny film. Ja, han står der og skammer sig, men filmen hedder, hvis jeg nu kan finde det, Naturglimt fra Nordjylland. Den bliver vist tre gange i løbet af dagen i dag, kl. 11.45, 12.45 og 13.45, og varer cirka en halv time. Billederne er blevet bedømt, det skete torsdag aften, af to professionelle fotografer, som også er biologiinteresserede, nemlig Henrik Horning og Niels Fabæk. Og jeg skulle hilse fra dem og sige, at de var meget imponeret, det siger jeg for ligesom at rose sig selv, meget imponeret over kvalitetsniveauet af de billeder, der blev udstillet. Og samtidig, at det var meget svært for dem at finde de rette vinder. Det er jo sådan, at der hver kategori uddeles tre præmier, og desuden bliver årets bedste billede også kåret. Inde ved siden af i stuen har vi som en ekstra gevinst en udstilling af Jens Frimers akvareller. Jens Frimer har jo præsteret de fuglebilleder, som er ude i den nye pavillon ved den gendannede Virkesø. Så hvis nogen vil nyde det gode vejr, så er det en dejlig spaceretur eller togtur ud til pavillon, hvor man kan se hans fantastisk flotte tegninger. Billederne af Jens Frimer er ikke med i konkurrencen, men kun til ren nydelse. De kan jo også købes, og der hænger prislister derinde. Det er ikke kun dommeren, der skal bestemme, hvad der er gode eller dårlige billeder. Vi vil også gerne bede jer om at afgive jeres stemme. Stemmesedlen ligger på bordet, og der er en kasse, man kan putte i, og det vil vi gerne bede jer om at gøre inden kl. 13.30. Fordi kl. 14.30 over i centers biograf uddeler vi præmierne til de ikke heldige, men dygtige vindere. Så skal jeg også rette en tak til vores sponsorer. Det er Japan Foto, det er Jægeren og Lystfiskeren, det er Folkeuniversitetet i Aalborg og Aalborg Teater. Skulle man undervejs blive sulten eller tørstig, så kan centrets café tilbyde lidt godt til gaden til rimelige priser. Men vi skal også have denne udstilling åbnet rigtigt, og i den anledning har vi indforskrevet Mette Appelgaard, og jeg skal ikke her stå og kloge mig på Mettes CV, men jeg har dog læst lidt på en artikel, portrætartikel fra Altinget. Jeg skal lige sige, at Mette er folketingsmedlem, og hun er politisk og, hvad der er interessant i den her sammenhæng, miljøordfører for de konservative. Det jeg hæftede mig ved i portrætartiklen var en lille spøjs bemærkning om, at skulle det uheld ske, at Søren Pape fik en tagsten i hovedet, så er der mange, der mener, at pilen vil pege på, hvad der er i går. Så det er ingen problem som helst, vi har besøg i dag. Hvis der er børn til stede, så skal jeg hilse fra Martin og sige, at han har lavet en lille quiz. Martin er rigtig dygtig til rigtig mange ting. Det metal, det er ikke hans bedste kompetence. Så vi har en quiz, der er, og han er jo så på forkant med tiden, som er udskrevet til Foto- og Filmfestival 2028. Vi er altid foran her. Antallet af tal ude i maven er på den ene af branchen også udstyret med to sekstaller.
Men der er altid noget, man er god til, men Martins evne inden for det med tal, det er jo så ikke. Jeg skal dog sige, at jeg er matematiklærer. Det fremgår ikke så tydeligt. Nej, det er bare alt for sig. I mit fag, der er vi nødt til at arbejde med brugt. Og vi får jo også tingene trygt øjeblikkeligt. Og så sker det jo det, at bagefter så opdager jeg, at det er galt med de der tal. Men så smider alle de der... Nej, man er jo miljøbevidst. Ja, det er ikke alt værst. Nu er jeg selv gammel skolelærer, så det spurgte vi nødt det der med at arbejde på lidt og arbejde hurtigt. Godt så. Men hjertelig velkommen til. Jesper, inden jeg giver ordet til dig, giver ordet til Bo Gregersen, som har lov at sige tre ord. Tak for mad, eller hvad? Ja, jamen også på centrets vegne vil jeg gerne have lov til at byde alle sammen rigtig hjertelig velkommen her til vores Naturfoto- og Filmfestival, og naturligvis en særlig velkomst til Mette Abildgaard, som vi er rigtig glade for at se her i Lille Vildmose. Når jeg sådan går rundt og ser på de her utroligt flotte fotos, der er taget her, så tænker jeg, hold da op, hvor er der brugt mange timer herude. Det er den ene ting, og den anden ting tænker jeg også på, at hvor er det en fantastisk høj kvalitet, de her billeder her, de er udtryk for. Det er helt fantastisk og en stor oplevelse at se de mange smukke fotos. Udover det, så tænker jeg også på, at der godt nok sket meget her i Lille Vildmose de sidste 15 år. Vi har fået nye søer, vi har fået nye arealer med højmose. Højmose bliver gendannet. Der er sket rigtig, rigtig mange ting. Og som Lars han sagde, så har man muligheden for at kunne tage vores tørretog ud til Birkesø, hvor vi har bygget en ny pavillon med meget flotte akvareller og eksprimer, som vi også kan se smagsprøver på herinde ved siden af. Så vi kører på 12, 13 og 14, men det skulle jeg bare sige også. Så jeg synes, der er sket rigtig meget herude, og jeg er glad for, at der er så mange mennesker, som støtter op, både i forhold til vores nyhedsbrev, som bliver sendt ud, som Martin laver, 1600 mennesker får nyhedsbrevet, og ikke mindst vores Facebook-gruppe, som vi alle sammen, jeg opfordrer alle sammen til at melde ind i, både centeret og vild med Lille Vildmose, hvor man jo kan se rigtig mange af de smukke billeder, som bliver taget herude fra området her. Så jeg glæder mig over, at der sker så meget her i området her, og jeg håber, I får en rigtig, rigtig dejlig dag her i centeret og på ude i mosen i løbet af dagen her. Så med de ord, så vil jeg gerne overgive mikrofonen til Mellem.